Det var jo en lækker morgenvagt jo, vi havde der. Og så kigger jeg ud af vinduet og kigger over på Ravner og ser, at der faktisk er røveri i Ravner. Vi kunne se den ud igennem vinduerne her, bare se der, at de stod med skimasker på og en hammer. De løber ud af døren og løber op langs facaden og kommer op til en knaller, der står heroppe. Og så tror jeg faktisk bare, at vi kigger på hinanden og tænker i hvert fald det samme, for vi løber begge to. Og der er det så der, jeg tænker, jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg løber efter dem, men løber bare af en eller anden mærkelig årsag. Jeg tror lidt også, det var fordi du løb. Vi kommer herop, og så har de en knallert stående her. De har ikke nogen bil, de har en fucking knallert, som de sætter så 2 mand op på og kører heropad. Og jeg tror, at grunden til, at jeg ved ikke, om det er derfor, du bliver ved med at løbe, men grunden til, at jeg bliver ved med at løbe, det er, at det ser ud, som om de har nogle vanskeligheder med at få startet den der, eller få den til at køre 100 i hvert fald. Og det må jo så være det, at vi begge to vælger at sige, så bliver vi ved med at løbe. Jeg tænker faktisk ikke så meget. Men de går rundt om hjørnet hernede i hvert fald, der vi kommer til. Og så er det, man tænker, jamen, så skal de dreje et eller andet sted hen. Så har man et eller andet at fortælle politiet. Da jeg kommer rundt om hjørnet her, så kan jeg se, at den der fucking knaller, den er gået i stykker for dem. Eller gået i stå for dem. Og de er ved at parkere den lige heroppe langs væggen. Og det er ikke sådan, at de smider den. Det er sådan, nærmest, de har vildt god tid. De nærmest sætter den pænt op ad væggen. Ja. Jeg husker det, som om det er der den ene tager elefanthuen af. Jeg ser en uden hue i hvert fald. Det kan godt være, at de har taget den af, de har sat sig på knaller. Det kan bare huske, at han ikke har den på, når vi kommer herop. Da du kommer herned, der er jeg stadigvæk et stykke deroppe. Jo. Og der er det noget med, at der står nogle gutter herovre. Ja, de står og ryger ved universitetet derovre. Jeg tror, du råber et eller andet med, at de har røde ravner eller andet. Ja, og så smider de kaffe og cigaretter og helt lortet, og så løber de efter. Ja. Og det er der, jeg stopper op og går tilbage og samler elefanthugen op. Da jeg løber videre her, vi når jo ikke ret langt her, der lå en tøjforretning her den gang. Og der er det jo så lige omkring her. Den bagerste af de to, han vender sig om, og så har han en hammer i hånden. Det er faktisk først der, det går op for mig, at hold da kæft, han kunne lige så godt have haft en pistol. Men vender sig om med hammeren i hånden og siger, nu slapper du kraftigt med af, eller sådan noget. Du skal ikke komme tættere på. Og der er jeg sådan 5 meter fra ham, eller sådan noget. Så længe han kun har en hammer, så er det sådan, jamen, han kan jo ikke rigtig gøre så meget. Så er det så, da han har truet mig lidt med den der hammer, så vender han sig om, og så begynder han at løbe videre heropad. Ja. Nu os 3 så nærmest lige i hælen. Ja. Så kommer der en gut på cykel heroppe fra, som åbenbart godt har fundet ud, hvad der er sket. Han har måske set, at den første mand, han har stadigvæk en elefanthue på. Ja. Og han drejer i hvert fald cyklen rundt og fortsætter sammen med os over i porten derovre. Okay. Han kommer, så jeg er nået her, jeg er her på fortorvet et eller andet sted. Og så på et eller andet tidspunkt herinde imellem, der når han at køre udenom mig, ham på cyklen selvfølgelig. Og der kommer rundt om hjørnet her, så er han måske 10 meter foran os. Og ham på cyklen har jo så overhældet mig. Ja. Man løber her, skråt henover, og så ser jeg, at det så faktisk rimelig vildt ud. Ham der på cyklen, lille tæt fyr, han hopper nærmest af cyklen, sådan, og så i nærmest samme bevægelse, som han hopper af cyklen, og cyklen er meget sådan fortsat ud i ingenting. Der river han ham der røveren en på hovedet, altså lige midt i ansigtet. Ja. Så han bare går fuldstændig... og han går ud som en lys. Vi kommer hen, og jeg er der måske 1,5 sekund efter, eller sådan noget. Og vi får ham holdt fast, og de 2 gutter der fra VUC, eller kommer løbende lige bagefter. Vi er sådan, altså, så vi er nok folk til at holde ham, og så tager den her elefanthue af ham. Ja. Og så er det en, jeg kender, som havde betjent os i løbet af weekenden som før. Som simpelthen valgt at røve Ravner. Ja. Så ligger han bare der og skraldgriner med blodnæse. Ja. Og tænker, okay. Rimelig surrealistisk oplevelse. Meget surrealistisk oplevelse, at det var lige præcis ham, der lå der. Ja.